Velkommen til en ny video. Vores kanalnavn hedder Emre og Flori, og det her det er Flori. I kan sige velkommen til, om I vil. Vi laver en challenge i den her video. I kan også kommentere, hvad vi have som næste video, eller næste shorts, eller noget. Hvad vil I have? Vi laver en challenge, hvis jeg rammer overlægger, så skal I abonnere eller subscribe. Og hvis I rammer forbi, så skal I like, hvis I vil. Det er op til jer. Men meget gerne, hvis I abonnerer, så er I rigtig søde. Og vi begynder, vi skal bare lige... Jeg skal begynde. Og jeg ved ikke, om I kender mig fra en af den anden af 2 YouTube-kanaler eller ikke. Der må jeg også gerne gå ind og abonnere. Hvad hedder den første? Den første hedder Florian V5 af Sibi. Den anden hedder Florian og Edmund de Bosse. Og hvad mener I? Så begynder vi, hvis jeg et forsøg til at ramme overlægger. Ja, så lad os se, hvis jeg kan lykkes med at få en abonnent. Det lykkes. Ikke. Så I behøver ikke abonnent, jeg ramte ikke overlægger. Hvis I søger, så kan I godt like den her video. Og skriv i kommentarfeltet, hvad vil I have som næste video. Vi ses.